Andreas Måb, i sidste ende blev det til en sejr på hjemmebane over Vandløse 2-1 i dag. Først og fremmest et par omkring den her kamp som helhed. Meget kaotisk, ikke? Meget frem og tilbage. Bliver skiftet ind midt anden halvleg, bagud 1-0. Vi lavede en 3-4 udskiftning, og ja, og det synes jeg egentlig, det er som om vores energi, den vender efter, vi laver de her udskiftninger, og vi jagter, og til sidst så bærer det bare præg, altså, så laver vi to mål, og jeg laver en selv, så det bliver ikke meget bedre. Du vil være garant for at score nogle flotte langskudsmål i Roskilde Idrætspark. Hvad tænker du om den her scoring i dag? Utrolig vigtig. Ja, utrolig vigtig. Og lækker at score selvfølgelig i overtiden er vigtigt for holdet og stillingen i rækken, så det er utrolig glad for. Stilling i rækken top 6, er der stadig tro på, at med den her sejr i bagagen, at vi kan nå det? Helt klart. Altså nu har vi 4 kampe tilbage, tror jeg, og egentlig et fint program, så det går i hvert fald efter.